the mix. Halløjsa folkens, det der her fælder med en video til jer. Det var sjovt. Det er en slags let's play, bare på en server, hvor mig og min... Nej, bare på en bane world ting, hvor mig og min papbror, vi sidder og chiller, chill, okay. Ja. Og det er så min papbror, der spiller, så don't hate things. But, ja, det skal så ikke være engelsk, fordi the champ til, så... Men ja, det er et 5 minutters lille video med minekraft i helvede og alt muligt, som jeg siger nogle gange. Og ja, det går sgu meget fint. Altså, det er godt nok en mærkelig intro, jeg har, det ved jeg. Jeg skal ikke gøre det bedre, men det var bare for at have noget hurtigt noget til mig, når jeg... Vi tager den lige bagfra. Så det var lige så han noget til, når jeg optager Minecraft. Der var den, hører jeg efter derude. Jeg ved det. Ja. Måske kommer der lige hurtigt musik, sådan noget så sjov. Ej, det kan godt være. Måske. Og vi får samlet noget gunpowder og noget. Og min papbror, han owner dem lige indtil han dør i gameplayet. Så ja, hvis vi overhovedet får det med. Det håber jeg faktisk ikke, det gør. Ja. Det var meningen, vi skulle optage noget let's play med ham fra en helt ny fra et ny verden. Men da vi prøvede, der laggede det, og det gad ikke op til, og jeg ved kraftedeme det ikke var det. Yes, man, J. Ej, jeg ved det ikke. Så det blev noget fra et ting, som... Og hvor vi begge to spiller, håber jeg det. Hvis vi kan få lov til at optage på en af mine venners server. Så det skal jo nok blive sjovt. Og vi sidder faktisk lige og spiller noget FIFA her. 13 Ultimate Team. Hvis I ved det, det er faktisk mega sjovt. Vi fik en guldspiller. Efter vi har spillet en masse af turneringer. Det var det da i forhold til vores team. Så er jeg da glad for at få de den guldspiller. Og hvad fanden blev det sket der? Vi får bare hund. Lige mig. Vi får det bare. Stjæler nu. Ja, jeg har hørt måske lidt for meget Jeppe Kaufmann. Og det er ikke engang fordi jeg synes det er så godt igen, men... Hvad skal der ske? Ja, det er altid noget, som min pappa har siger. Ja. Og jeg har tænkt bare at lave noget mere, altså noget Call of Duty og noget. Også med min papbror, fordi han har også tænkt lidt at lave en YouTube-kanal, tror jeg da i hvert fald. Ellers så vil han bare være sammen med på min. Det finder vi ud af. Så det. Og der er en lille kanal, der hedder Søskende Fun TV eller sådan noget. Noget i det stil. Jeg kan prøve at lægge det i description. Down below in description. Ja. Det kan også være, at jeg optager noget. Hvad det hedder, noget NBA. Og det er altså ikke godt til. Altså basket. 2K13. 13. Det var skide skæg i bonbonland. Ja. Ja. Jeg tror... Ja, det er jo så pænt uheldigt. Så jeg tror, vi siger... Ses! Og vi sætter noget musik på i baggrunden. Peace! And we danced, and we cried, and we laughed, and had a really, really, really good time. Take my hand, let's have a blast, and remember this moment for the rest of our lives.
tonight's the night, am I right? Dance feels like a night for a party. My nature so naughty. There's a knock on the door, it's the neighbors. Quick cock blocking, we're having a holdout. You hose down, don't let me pull my hose out. Cause it's big, long, pink, strong. I've been known to dance like all night long. Grab my hand, play this song. DJ, save my life, come on. Leave your fear back off the wall. Free your beat and pussy pop. If you don't have a pussy, pop a cock into a boot tie. To a boot tie, yeah, yeah. And we danced, and we cried.